Jeg hedder Magnus, og jeg er 21 år gammel, og jeg danser ballet på Det Kongelige Teater. Jeg bestræber på at få dumpet balletbørnene så tidligt som muligt. En skade kan gøre, at jeg aldrig kommer til at danse ballet igen. Det må ikke ske. Det, der er specielt også ved mit job, det er det der med, at man kan gå og have det rigtig godt den ene dag, og det kan køre på skinner, men sådan her, så kan du få en skade. Og altså, i værste tilfælde, så kan det betyde, at du aldrig kommer til at gå på scenen igen. Finish, plié soft, pas de boulet. Allonge, one pirouette, stay soft pirouette, one pirouette adage, casse. Vas-y Julien, c'est bien, déjà, hors de bras, vas-y. Montez doucement, attitude, vas-y Jonathan, c'est bien. Fendu devant, second écarté. Promenade fouettée, bloqué port de bras. Tout déjà, grand fouetté. Lift your expli, lift your escabillon, pas de bourré soft. Oui, c'est bien. Devant, allonge, oui. Finish. That's right, great. Very doucement. Very good. Very good. Jeg brækkede mit fod her for et år siden i Rusland, hvor jeg var over at træne. Og det satte mange tanker i gang, synes jeg. Også fordi det var virkelig ikke en særlig god landing, jeg lavede på min venstre fod. Og det kunne godt have været meget værre, end det nu er. Nu er det helt fint, og jeg har ikke så mange gener af det. Altså næsten ikke nogen overhovedet. Men det kunne godt have været gået værre. Og det synes jeg det er meget uhyggeligt at tænke på nogle gange, synes jeg. At man kan, altså der skal ikke mere end et forkert spring til. At det altså mange års arbejde kan være, ja, ikke spildt, men hvad skal man sige? Ja, det er bare vendt op og ned på det hele. En af de sværeste ting, synes jeg, ved det job, jeg har, det er det med at skulle præstere under pres. Og det med hele tiden at være under pres. Det der med for eksempel at stå foran 1000 mennesker, og så skulle have overskud. Og stadig være bevidst om, hvor kan jeg sælge mig selv. Altså hvor kan jeg ligesom, hvor kan jeg lige give den en ekstra skalle. Petit batterie, plié en faux, piqué 5, demi-plié 6, relevé 7, demi-plié 1. 1, 2, 3. Faux plié second, petit plié. Perfect. Maestro, 1. Last. Petit batterie, 1. Fondu, piqué, reste, plié, relevé, plié. To go on 1, 2, 3. Plié second, retiré left. Prépare. To the left. Oui. 1. 4. 17 préparé centre. 7 prépare. Le cap plus bas. Oui, c'est bien. Oui, c'est bien. Again. What that ticket to the right. Det var her, hvor jeg også lavede en forestilling, hvor jeg havde en solo for også et halvt års tid siden før sommerferien. Og det er også min arbejdsplads, og det er skuespilhuset. Når jeg siger, at jeg danser ballet, så er der nok mange, der godt kan blive lidt overrasket, fordi at jeg tror, der er mange, der ikke, skal man sige, at det de tænker, som hvad ballet er, og det kan de godt have lidt svært ved at se mig i. Altså nu er det ikke så meget mere, men da man var yngre, så mødte man tit fordom om, at så var man homoseksuel, eller man var en pigedreng, hvis man dansede ballet. Hvilket, altså det er meget langt fra, hvad skal man sige, hvad ballet egentlig er for mænd. Jeg skal levere den bedste hvem der nogensinde er leveret. Og så er man jo i gang. Og det er jo det, vores herlige fag handler om. Det handler om at gribe de muligheder,
man får. Og det er det, den næste pris drejer sig om. Nemlig fremtiden. Årets talenter, mine damer og herrer. Men sådan som det ser ud nu, så kører det sådan, som det skal, synes jeg. Hvad skal man sige, i forhold til de kort, jeg har, så synes jeg egentlig, at jeg har spillet dem godt, og at jeg har altså okay muligheder inden for det, jeg laver nu, og jeg har tænkt mig at arbejde videre mange år endnu, og så må vi se, hvor det fører hen.